Projektet handler om at prøve at skabe en forbindelse mellem studerende, som er tidligt på et studie, og dem, der er sent i studiet. Det har været et særligt fokus for os, fordi vi sidder med uddannelser, som ikke uddanner til en reel en monofaglig praksis. Så det er ikke læreruddannelsen, det er ikke sygeplejerskeuddannelsen eller pædagoguddannelsen, vi sidder med. Det er mere sådan nogle brede uddannelser som kommunikation, oplevelsesdesign og natur- og kulturformidlingsuddannelsen. Og det, der er udfordringen med uddannelser som dem her, er, at man ikke har et helt klart billede af, hvad er det, jeg laver, når jeg er færdig. Så derfor har vores ønske været at prøve at give studerende et tidligere indblik i, hvad er det egentlig, jeg kommer kan lave, når jeg er færdig. Det, vi har gjort i projektet, har været at koble studerende, som har siddet på første semester og så på femte semester. Og der har det været inde i vores læringsportal på UCN, som hedder Canvas. Der har vi lavet nogle grupper, hvor de så har skulle diskutere forskellige emner, præsentere sig for hinanden og dem, der har været ude i praktik, har lavet praktikvideoer, som første semester så har siddet og set. For at give dem et indtryk af, hvad er det? Hvad er det for nogle opgavetyper, man får som natur- og kulturformidler? Hvad er det for nogle specielle værktøjer, man bruger, når man er natur- og kulturformidler? Så det har sådan været vores mål at samle dem i et forum, hvor de så kunne diskutere og stille spørgsmål og interagere med hinanden. Det vi nåede frem til med projektet har været, at det er muligt at samle studerende på tværs. Fordi det har været en af de spørgsmål, vi har haft. Jamen, kunne det overhovedet lade sig gøre? Så det kan godt lade sig gøre. Men det kræver også rigtig meget arbejde. Det kræver rigtig meget facilitering. Så hvis andre skulle tænke, det der med at prøve at koble er en rigtig god idé på tværs af semester, så kræver det, at man også faciliterer det. Det er ikke nok at sige, jamen, nu har I det her forum, og så værsgo, så brug det. Der skal rigtig meget arbejde til. Jeg har siddet meget med de studerende i fysisk og sagt, nu sætter vi os ned og kigger på det her. I skal gå ind og svare her nu. Så det har jeg kunne gøre med første semester, der var hjemme. Og det har også krævet rigtig meget arbejde i forhold til hele tiden at sige til femte semester, der er ude i praktik, dem får vi ikke ind fysisk. Så dem har jeg sådan virkelig meget kommunikeret meget med om, husk nu lige at være inde og svare på nogle spørgsmål. Nu er der kommet indlæg her, kan I ikke lige se, om I har noget at byde ind med der. Så det er et stort arbejde, men jeg synes også, det er givende. Vi har kunnet mærke det på dem, der har været vores første semester studerende, at de i langt højere grad har fået et indblik i, hvad er det egentlig, vi kan, når vi er færdige her. Og det er en stor, stor styrke, fordi det for os, at de er lidt mere klare.